Halløj, og velkommen tilbage til Rigelig Garn. Jeg har en maskot med, tror jeg, vi kan konkludere. Jeg tror faktisk heller ikke, at jeg fik præsenteret hende sidste gang. Så det kan vi da lige gøre. Det her, det er Freja. Og hun er en dansk spids. Og vi fik hende i september sidste år. Hun er lige blevet 9 måneder gammel. Ja, og hun er en rigtig hyggefrans. Og skal ikke gå glip af noget, så nu igen, når jeg begyndte at tale til nogen, som hun ikke kunne se, så tænker hun, der sker noget her, jeg lige skal være med til. Så det er hun. Og hun tjekker bare ind og ud, som hun har styrt sidst. Det styrer hun selv. Ja, men du kan ikke få for meget nus, vel? Nej, nu er det ikke lige dig, det handler om lige nu. Jeg har glædet mig til at optage igen. Jeg havde faktisk tænkt, at jeg ville vente måske en måneds tid, fordi jeg jo, som jeg snakkede om sidst, skulle have noget færdigt, og noget, der ligesom giver mening at snakke om. Men jeg har glædet mig, og jeg har faktisk fået lidt færdigt, fordi jeg har strikket små projekter. Så jeg tænkte, nu tjekker jeg ind til helligdagen, eller til helligdagen i morgen. Jeg er næsten lige kommet hjem fra arbejde, det er onsdag, og jeg har lige været ude at gå med Freja. Vi er lige hjemme. Jeg tror ikke, folk vil have, at du slikker på den skin. Ja, så vi tænkte, at nu var der lige tid, og så i morgen, når folk har fri, så er det dejligt, synes jeg selv, når der er kommet nye afsnit ud, og man kan sidde, også fordi det bliver vist ikke så godt vejr i morgen. Så det skulle blive fornuftigt strikkevejr, tror jeg, vi kan sige. Ikke? Og jeg har, som Freja lige viste jer, købt en mikrofon til at optage med. Eller nej, til at tage min lyd, ikke? Men jeg ved ikke, jeg synes ikke, at lyden var sådan vildt dårlig sidst. Men jeg tænkte alligevel, at det giver en lidt bedre rumklang på en eller anden måde at have en mikrofon. Så nu har jeg forsøgt at gøre det, for at gøre det lidt mere behageligt for jer. Så må I jo melde tilbage, om det har virket. Det må jeg faktisk rigtig gerne sige. Det er svært at vurdere selv, synes jeg, fordi jeg sidder heller ikke og ser mine egne videoer igennem, når først de er lagt op, fordi det synes jeg er virkelig mærkeligt. Så jeg har faktisk ikke set den første video, jeg lagde op her, fra ende til anden overhovedet. Jeg tror, jeg har set, det ved jeg ikke, 10 sekunder eller sådan noget, for lige at se, om det virkede, om der kom billede på og sådan. Så I må rigtig gerne skrive, om der er noget, der er dårligt. Om det er bedre med lyden, om det var værre, eller er værre nu, var bedre før. Ja, det er i virkeligheden bare rigtig dejligt lige at interagere med jer. Og jeg er simpelthen helt overrasket over, hvor hurtigt det faktisk er gået med, at folk er kommet ind og har set mig, og jeg ved ikke, hvad jeg havde forventet. Jeg synes, det er gået ret godt. Så det er dejligt. Og jeg har fået en kommentar, en simpelthen så sød kommentar, og ja, det er rigtig dejligt at interagere. Så endelig skriv, hvis der er noget, og hvis I har lyst til at fortælle, hvad I strikker på, så må jeg også rigtig gerne skrive det. Jeg vil rigtig gerne høre, hvad I laver, måske i helligdagene, i weekenden, når I har fri her. Hvad I har på pindene og har planer i det lidt kedelige vejr. Ja. Lad os komme i gang med noget, der er færdigt. Fordi jeg har jo, som jeg lige sagde, lidt der er færdigt siden sidst. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg lavede den ting til den der babykasse til min kollega, som skal på barsel om ikke så længe. Jeg havde faktisk først tænkt med den kasse, at jeg ville lave måske nogle strømper og en figur, og så som altid min Willy Vandmand hedder han. Og så tænkte jeg egentlig, at jeg skulle stoppe der. Fordi det er ikke sådan en super tæt kollega. Du skal lige lade være. Men ja, det greb jeg lidt om sig. Så jeg har altså lavet lidt mere. Men jeg lavede de ting, som jeg havde færdig sidst, selvfølgelig. Og så tror jeg snakkede om, at jeg vil begynde på en Stockholm Slipover Mini. Og så vil jeg stoppe der. Stockholm Slipoveren, den er færdig. Den ser sådan her ud. Og jeg har allerede sat
et Manila-mærke på, for hendes skyld egentlig bare, hvor jeg lige har skrevet, hvad det er for en opskrift, og hvad størrelse den er, og hvad den er strikket i. Og det her, det er som sagt Stockholm Slip Over Mini fra Petit Knit, og den er strikket i størrelse 1-2 år. Og den er strikket på pind 4,5 i 2 tråde af, jeg har skrevet lidt ned her, der kigger lige ned, af Alpaca Mix fra Drops Garner, og det er farve 618. Ja, samme, altså 2 af de samme tråde lagt sammen. Og jeg synes faktisk, at den er blevet rigtig god. Den er blevet vasket. Og jeg synes bare, at maskebilledet, nu har den været pakket lidt sammen, men maskebilledet ligger så bare virkelig fint. Ja. Så den kommer i kurven sammen med de andre ting. Og så sad jeg tror det var sidste weekend, og kunne ikke rigtig stoppe. Så jeg har også lavet en Karens kyse. Det er også en opskrift fra Petit Knit. Det er sådan noget smokstrik. Ja. Den ser sådan her ud. Og det er en størrelse 3-6 måneder. Og den er strikket på pind 3,25. I Baby Merino fra Drops. I farve. Jeg tror det er farve 62. Jeg havde et nøgle, næsten fuld nøgle, i kælderen, som ikke havde nogen banderole på. Og det er lidt irriterende, fordi så kan jeg jo ikke huske farvegrunden. Men jeg har været inde på Drops hjemmeside og ikke på Drops, jeg har været inde og kigge på garnet på hjemmesiden. Og prøvet at sammenligne farverne. Og jeg synes umiddelbart, at det ligner en farve 62. Men det er i hvert fald en brun. Jeg har glemt at veje den. Men den vejer ikke særlig meget. Der er ikke brugt særlig meget. Jeg har det her tilbage. Undskyld. Jeg har det her tilbage, og det er sådan relativt fyldt. Og ja, det var som sagt et fuldt nøgle. I-cord-snoren har jeg lavet på en strikkemølle for første gang. Det var godt nok smart. Det er første gang, at jeg har brugt den i sådan et her projekt. Sådan en strikkemølle der. Jeg købte den, sådan en Prym strikkemølle, og jeg købte den, fordi jeg skulle lave, den hedder julemorgenkjole fra Knitting for Olive. Den skulle jeg strikke til min niece. Og der er sådan nogle sløjfer på. Det er en gave, altså det er en kjole, som har gaver nede for enden. Og så er der selvfølgelig sløjfer på de der gaver. Og de sløjfer er lavet af I-cord-snore, som man har bundet ind i kjolen, og så bundet en sløjf på. Så jeg tror det var 19 gaver, der var på hendes, fordi jeg strikkede den i størrelse 8 år, for hun kunne vokse lidt i den. Hun er lige blevet 6. Og det var gange 23 cm, tror jeg nok, sådan en I-cord-snor skulle være. Og det kunne jeg bare slet ikke overskue at strikke i hånden. Så derfor så købte jeg den der strikkemølle. Det var en lang snak om det. Men den har været en gave til sådan nogle her projekter. Fordi det er alligevel også en lang snor, når den er så tynd. Den er altså 55 cm, den her snor. Så ja. Men det er i hvert fald til babygaven. Og som jeg sagde sidst, så venter hun en dreng. Jeg synes egentlig, smokmønstret er sådan lidt feminint, men så valgte jeg nu siger jeg lidt kedelig farve. Men jeg valgte en lidt mørk farve, en lidt brun farve, som jeg tænkte, det kan godt gå til en dreng, selvom den er sådan lidt feminin. Så det bliver det. Og så har jeg faktisk nu siger jeg en sidste ting. Nej, det er ikke det, jeg vil snakke om nu. Jeg har en sidste færdig ting, og den viste jeg sidst, jeg var i gang med. Det her det er ikke til gaven. Nu er vi færdige med den. Men jeg har en Friday Sweater Mini. Og jeg viste den sidst. Der var den ikke færdig. Jeg tror, jeg manglede et ærme. Noget af den stil. Det er som sagt Friday Sweater Mini, og den er fra Petit Knit. Og det er en størrelse 2-3 år, den her. Og jeg har strikket den i den blå farve. Det er
alpaca mix fra Drops, som hedder 9021. Og den hvide er bare en baby merino, også fra Drops i farve. Jeg tror, det er 01. Det er den helt hvide, som jeg havde rest. Der går ikke særlig mange gram til af de her striber, så det var bare lige en rest, jeg havde liggende. Og den er strikket på pinden 325, kan jeg have skrevet. Jeg synes, at der står, at man jo skal gå, jeg tror nok, den er strikket i opskriften på pind 3, og så er ribbene strikket. Jeg kan ikke huske, om det er en halv pind mindre. Det tror jeg, det er. Så 2,5. Og det synes jeg bare, jeg synes, det bliver for småt. Jeg synes, min erfaring er, at mine ribber bliver alt for små. Så derfor, som jeg også snakkede om sidst, så har jeg valgt at gå op i pind 3,25 i stedet for 3, fordi jeg ikke rigtig synes, det ændrer så meget ved strikkefastheden. Men man får på en eller anden måde et lidt større produkt. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det kan jeg bare godt lide. Det kom så af, at i starten havde jeg kun en 3,25 i mit sæt. Nu har jeg også en 3, men jeg bruger alligevel den der 3,25 ret meget. Og så synes jeg, at 2,5 bliver for småt i ribben, så jeg faktisk bare, jeg kunne så godt gå ned på en pind 3 måske, men helt ærligt, så er jeg faktisk bare begyndt at bruge til børnestrik ribben i samme størrelse, som jeg har strikket kroppen, eller resten af trøjen i, fordi jeg synes, at jeg synes, det giver god mening. Jeg synes ikke, de bliver så stramme i manchetterne. Så ja, men den er altså blevet færdig, og jeg synes bare, at den er blevet mega cute. Og jeg ved ikke, hvem den er til, men den kommer ned i kælderen. Jeg havde faktisk lagt den ned i kælderen, nu har jeg hævet den op igen, så I kunne se den. Men den kommer tilbage i min kasse, og så kan jeg give den i gave, eller bruge den selv den dag. Det bliver nødvendigt. Det var vist det, jeg havde af færdige projekter. Og det jeg så var ved at snakke over mig med før, det var projekter, som jeg har i gang. Og det er fordi, den der gavekasse, hvis vi lige vender tilbage til den, der havde jeg så sat mig for nu, at det jeg strikker her, det bliver det sidste. Og det jeg er gået i gang med, det er en Holger sweater. Jeg ved faktisk ikke, om den hedder en Holger sweater mini, eller om den bare hedder Holger sweater. Det er jeg lidt usikker på. Og nu er jeg selvfølgelig midt i en pind, og det er bare sådan noget, jeg aldrig gør. Jeg er aldrig midt i en pind, når jeg stopper. Men i dag er jeg. Jeg skulle sikkert på arbejde i morges. Og så blev jeg enig med mig selv om, at jeg nok bare kunne stoppe midt i en pind. Nå, der kan man bare se. Jeg er ellers sådan en, der altid strikker pinden færdig, inden jeg lægger ting fra mig. Men jeg kan prøve at holde den op. Det bliver lidt noget downroad det her. Ja, det er også irriterende. Det er en Holger sweater i størrelse 1-2 år. Og det er jo, konceptet er jo lidt med den her trøje, altså med den her model, ikke med den her trøje, at det er en restetrøje. Så jeg har været nede i kælderen og finde nogle restegarner i sådan lidt drengede farver, som varede det, som jeg skulle bruge. Og det var faktisk lidt en udfordring, fordi enten så havde jeg alt for meget i resterne, eller så synes jeg havde for lidt til at være sådan, kunne rute med. Så det var faktisk lidt en udfordring. Men jeg har valgt at gå, og jeg kan altså ikke give farvekoder på dem, fordi det rester. Jeg har ikke banderoler på. Men selve kroppen er strikket i 2 farver, som... Okay. Freja, kan du lige gå lige væk? Tak. Er strikket i 2 farver, og den ene er en hvid, og den anden er en grøn, men sådan lidt meleret grøn. Den her grønne, det er en baby merino fra... Ej, der er så mange hår på. Det er en baby merino fra Drops. Det vil I opleve, at jeg strikker rigtig meget i. Det er nok mit absolute favoritgarn, at være sådan har prøvet. Som jeg snakkede om sidst, så vil jeg også gerne... Jeg vil gerne lidt over i Knitting for Olive, eller altså sådan nogle, der ikke er superwash-behandlet. Men jeg har bare så meget. Lige nu er det andet, så jeg vil gerne bruge det op. Nå, men det er i hvert fald en baby merino. Og den her, det var et single nøgle, jeg havde, som faktisk ikke var en rest, det var et fuldt nøgle.
Men jeg kan ikke huske, hvor det var fra. Det er noget, jeg har vundet en gang i den hækleklub, jeg kom i, hvor vi havde noget banko. Og så var nogen, der havde doneret. Altså man havde nogle gaver med hver især, og så kunne man vinde noget forskelligt. Jeg kan simpelthen ikke lige huske, hvor den er fra, men det er en blanding af noget bomuld, og så noget akrylagtigt. Det er bare sådan noget garn, jeg aldrig selv vil købe. Men jeg fik det her ene nøgle, sammen med noget andet. Og så tænkte jeg, det er ikke noget, jeg vil bruge selv. Hverken til mig selv, eller til folk, der sådan, altså mine egne børn, eller ja. Men jeg ved, at hende, som jeg skal give den her gave til, ikke går op i sådan noget, og er ligeglad med, om det er akryl. Så derfor tænkte jeg, så kan hun jo godt få det. Og jo, altså det føles faktisk mere som boble. Det er super blødt, der er slet ikke noget der. Det er mere bare mig, jeg kan godt lide, det ikke er sådan så kunstigt. Og det er også derfor, jeg har lidt et issue med, at det er super washbehandlet merinoen her. Men om ikke andet, så synes jeg, at det er to altså virkelig gode farver sammen. Jeg blev helt, da jeg sad og lavede det her, jeg blev helt sådan, jeg vil have en trøje i de her farver. Jeg synes virkelig, de er gode. Ja, så det bliver kroppen, og jeg har lige samlet op her til halsen, og skal strikke et stykke frem og tilbage, inden at jeg skal samle det og strikke rundt. Kan du være der? Ja, men vi kom fra, at det er en restetrøje, så nu skal jeg se, om jeg kan gøre det lidt smart det her. Hvis jeg ikke har sådan en lille snuller her, der ligger, lad være med at drille. Og uden at ramme mikrofonen. Ej, det er spørgsmålet, om jeg kan det. Det jeg tænkte, jeg ville, det var at vise, at kroppen, og så skal den her, det er en rest af økologisk sommeruld, kan det passe, fra Kamerose, i en eller anden fed turkisagtig farve. Den skal så være halskanten, så den skal være heroppe. Og så har vi en rest fra Friday sweateren, jeg lige viste. Det her garn. Og det tænkte, der skulle være et ærme. Og nu kan jeg ikke holde mere. Og så havde jeg lige en rest, igen i sådan en helt nøgle rest, ikke? Fra en trøje, jeg har lavet en Aros sweater, jeg har strikket til mig selv for nogle år siden. Som skulle være det andet ærme. Ej, kan jeg det? Det var min plan. Og så ved jeg faktisk ikke helt, jeg tror, at den her blå, meget babylyseblå, den, der er jo masser. Så den havde jeg tænkt at skulle være bundribben, sådan så der går nogle farver igen. Det er min plan med den her Holger sweater. Og det er jeg faktisk spændt på, om det bliver godt. Jeg stod med farverne nede på gulvet og lagde det ud sådan i et kryds, og for ligesom at repræsentere de steder, de skulle være over for hinanden. Og jeg synes, det så vildt godt ud. Og nu ved jeg ikke rigtigt, når jeg sådan får det strikket op, om jeg lige pludselig længere synes. Men det kan også være det, fordi jeg synes, den her grønne er så fed. At pludselig bliver jeg sådan, skal jeg blande blå ind i den? Ja, men det er sådan lidt et sjovt projekt faktisk for mig at se det. Og se det folde sig ud hen ad vejen, og så vurdere. Hvis ikke jeg kan lide farven sammen, så finder jeg bare en anden. Men der var også den brune. Den kunne også godt gå igen. Som backup. Den er bare meget mørk, og nu vil jeg gerne holde den lidt i lyse nuancer, fordi jeg ligesom havde valgt nogle ret lyse farver, så synes jeg, det var lidt voldsomt at smide sådan lidt mørkebrun ind. Selvom jeg synes, at mørkebrun og blå for eksempel er vildt flot sammen. Ja. Det var den sweater der, som var i gang, og som skal i kassen. Og nu sagde jeg, at det bliver det sidste. Jeg tror, det bliver det sidste strik. Så havde jeg tænkt, at jeg ville hækle 2 suttesnore i et eller andet bomuldsrestegarn, jeg har nede. Jeg har masser af bomuld, og jeg har hæklet en hel del. Og det tror jeg bliver det sidste. Så er den kasse ved at være rimelig fuldendt. Jeg skal nok vise den, når den er færdig. Jeg har tænkt mig at pakke den ind i sådan en kasse, og så lægge tingene sådan lidt pænt op. Jeg skal nok lige vise den samlede kasse. Eventuelt også lige måske vise den samlede kasse med indhold. Altså pille det helt ud og lige gennemgå det meget kort. Så man lige kan få et billede af. Nu har jeg snakket så meget frem og tilbage om hvad der skulle i, og hvad der var det sidste. Og så var det ikke det sidste alligevel. Ja, lad os komme videre. Det var det for baby.
Jeg har fortsat min Cumulus trøje på pindene. Den gule der, jeg viste. Den ligger herovre til venstre for mig, og jeg har overhovedet ikke strikket på den siden sidst. Det slår mig lidt ud det der, som jeg snakkede om, med at garnet har forskellige spændinger og sådan noget. Så det er sådan virkelig et projekt at pille op for mig. Så der har været alt muligt andet, der er meget sjovt at strikke på, så den har ligget fuldstændig stille. Jeg skal også huske, at jeg havde faktisk taget noget at drikke med den her gang, det glemte jeg sidst. Så har jeg en ting til på pindene, og den snakkede jeg om, at jeg nok ville starte på sidste gang. Jeg havde købt ind til den og alting. Og jeg er startet på den, som i meget, meget lidt. Og jeg havde faktisk tænkt, at jeg ville optage lidt senere. Altså ikke senere i dag, men om nogle dage havde jeg tænkt, at jeg ville optage. Fordi jeg ville gerne være lidt længere på den her trøje, sådan at I bedre kunne se den. Men nu synes jeg bare, det passede godt med, at folk havde fri, og ligesom havde tid til at sætte sig ned og se det her, i stedet for at det kom ud i hverdagen, hvor det er sådan der. Ja. Så jeg har ikke nået særlig meget. Men jeg har begyndt, fordi det sagde jeg ville. Og heller ikke meget mere end det. Men det er min Frankie sweater. Og det er fra Petit Knit. Jeg strikker meget Petit Knit. Går lige op for mig. Det siger jeg hele tiden. Og det er nok den vildeste trøje, jeg nogensinde har haft. Og måske også kommer til at få, det ved jeg ikke, sådan farvemæssigt. Frankie sweater er jo en stribet trøje. Med sådan en lidt høj hals, der ruller. Og man strikker den op fra ned, og jeg er begyndt på halsen. Nu skal jeg se, om jeg kan lade være med at få fanget fra jer fuldstændig her. Og jeg strikker i sådan en helt pink og en ret skrige-orange, hvis jeg selv skal sige det. Altså, I kan næsten se på mit tøj, at jeg er ikke sådan det mest farverige menneske, der findes. Det her, det har jeg på arbejde, og jeg er sådan rimelig low-key. Jeg har sorte bukser på. Men det her er jo sådan en efterårs-vintertrøje. Så jeg tænkte, der skulle være nogle farver. Og nu, jeg øver mig virkelig på ikke at være farveforskrækket. Og det skal jeg da love for, ikke bliver tilfældet med den her. Nej. Nej. Nu går det galt. Sådan. Prøv lige at tjekke de her farver ud. Er de ikke vilde? Jeg synes, de er så fede. Og det er faktisk, det er stærkt inspireret af godt klaret, at jeg kan huske det. Mens vi strikker. Nej, det hedder det ikke. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Hella og Merete. Oh my god. Det er helt væk lige nu. Hella og Merete, som har en podcast, strikkepodcast, og som er fantastiske. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har glemt, hvad de hedder lige nu. Det kommer måske. Nå, men anyway, Merete har i et af afsnittene lavet en, hvad er det, en Olga cardigan? Hvad er det, den hedder? I hvert fald den der stribede cardigan. Og hun har strikket den i sådan nogle her farver. Og jeg synes, at de var så fede sammen, da jeg så den video. Der var bare sådan, det var nogle farver, jeg aldrig havde valgt at sætte sammen. Jeg har aldrig tænkt pink og orange, det lyder godt. Men det spillede bare. Ja. Så det er stærkt inspireret af hendes cardigan, og nu må I altså ikke hænge mig op på, om det er Olga. Det tror jeg, det er. Nogen har måske set den, ved hvad jeg snakker om. Men det her, det bliver en Frankie sweater. Og jeg synes bare, det bliver så godt. Og når jeg sidder og strikker på den om aftenen, siger den ene gang, jeg har strikket på den, ikke? Der kunne jeg ikke se forskel på farverne, når først de ramte, altså når de rammer hinanden her. Det er altså meget tone i tone, hvis du spørger mig. Jeg har ikke forstand på farver. Men for mine øjne i hvert fald, så var det tone i tone, og jeg kunne slet ikke se forskel. Men i et afsløs, der blev jeg sådan, yes, jeg har ramt den. Og jeg har strikket, jeg har fået det her garn, det er fra Mayflower, og det hedder London Merino. Begge dele. Og det er farve
43 og 44, og jeg kan ikke huske, hvilken en der er hvilken. Og jeg har ikke lige nogen med banderole her i nærheden. Men 43 og 44 for de her to. Og de løber 120 meter. Og jeg strikker på pin 4, og jeg har lavet en strikkeprøve. Hallo? Jeg tænkte, jeg gider ikke at lave en meget stor strikkeprøve, så jeg har faktisk prøvet for at se, om det skulle være pin 4, og jeg ramte strikkefastheden. Så alt er godt. Nu skal jeg bare lige mere i gang. Jeg er alene hjemme i aften, så der skal strikkes. Ja. Men det var faktisk det, jeg lige havde på pinden. Endnu. Undskyld. Det bliver, jeg ved ikke, det bliver ret godt, tror jeg. Jeg håber, den passer til min hudfarve. Måske er jeg sådan lidt mere brun på det tidspunkt, fordi det er, jeg har fået sol hele sommeren. Lige nu der er vi jo slut på vinteren. Det her skandinaviske mørke. Så der er ikke meget farve tilbage der. Ja. Det var faktisk det, jeg havde. Lige for nu. Kapitulerer du nu? Ja, vi er færdige. Vi er færdige. Tak fordi du så med. Jeg håber, at det har været godt, og at jeg ikke har plapret alt for meget i øst og vest. Det har været virkelig dejligt lige at optage og lige at vende tilbage. Og så håber jeg, at I får en dejlig Kristi himmelfart og en god weekend. Rigtig fornyt. Vejret var ved at sige. Jeg tror, at weekenden bliver okay. Det finder vi ud af. Men i hvert fald fornyt friheden, og hvis ikke I skal arbejde. Og strikke en masse. Og så vender jeg tilbage igen, når jeg har mere at snakke om. Og mere at vise. Og så skal jeg nok lige lave en samlet, måske lige en kort video, jeg kan sætte ind i det næste afsnit om den kasse der, babykassen, hvor jeg lige hurtigt plukker tingene ud og fortæller, hvad der er i, og så kan man lige se, hvordan den ser ud samlet. Ja. I må rigtig gerne like videoen, og subscribe hedder det, abonnere hedder det på dansk. Hvis I har lyst, der er ikke nogen tvang, men hvis I har lyst, så må I rigtig gerne gøre det, fordi jeg har da allerede opdaget, at det hjælper ret meget på at nå ud. Så hvis I vil give mig en lille hjælpende hånd, så kan I gøre det. Og så vil jeg rigtig gerne høre, hvad I strikker på. Og eventuelt også, som jeg sagde der til at starte med, hvad lyden, om den er bedre, om der er noget, om I gerne vil have mere personlig snak inden. Altså jeg springer sådan rimelig meget bare ud i strik, fordi jeg ved ikke helt, hvor meget man gider høre. Jeg må bare konstatere, at det er en helt anden oplevelse at sidde på den anden side af kameraet, end det er at se og sætte. Altså jeg sætter virkelig mange podcasts på selv på YouTube, på fjernsynet, og ser, mens jeg strikker og sådan, og det er bare, du ved, man sidder og føler, at man kender den person, som har podcasten, fordi de fortæller jo en masse, og man ser dem igen og igen og igen og igen. Og jeg har ikke lige tænkt over, at når man sidder på den anden side, så er det faktisk virkelig mærkeligt, at på et eller andet tidspunkt, så føler I, at I kommer til at kende mig, og jeg aner ikke, hvad mere. Så derfor må jeg rigtig gerne give jer til kende i kommentarfeltet, sådan så jeg på en eller anden måde kan spore mig ind på, hvem der rent faktisk følger med. Og komme med ris og ros, og ja, jeg vil rigtig gerne interagere med jer. Se hvem der sidder på den anden side. Og så snakkes vi ved i næste video, tænker jeg. Tak fordi I kiggede med, og vi ses.